Berg lægger den ind, der kommer Sasa. Fantastisk redning der af Karim Sasa. Ja, en god indlæg over for os. Der kommer chancen. Ja, Junior lægger den lige af på Berg der, og Tijan Sarne fuldstændig fri, og lige så ubeslut som Karim Sasa er i at komme ud og få grebet den bold, lige så refleksstærk han altså ind på stregen der. Tjanko. Hørt. Der. God bold til Anders Due. Jeppe Kurt inde i straffeltet. Du kan lægge den ind til Kurt. Der er god chance. Nej. Jeppe Kurt, han har altså ikke kunne score mål. Den skal han jo sætte ind, den der. Ej, det er jo helt vanvittigt. Den er jo lige så stor som den Tijan Sarne fik før. Igen, Randers FC fanget højt op på banen. Når der ikke er pres boldholder, så falder forsvaret. Det gør de altså ikke her. Og det giver den her kæmpe store chance til Kurt, som i det mindste forsømmer at hætte den ind for rammen. Johansson, Tjanko, det går stærkt lige pludselig. Og der er Jeppe Kurt, nyt hovedstød, og så står det 1-0 til OB. Det er til gengæld et fremragende, kontrolleret, blødt hovedstød der af Jeppe Kurt. Missede han den for lidt siden, for det gjorde han her for 10 minutter siden. Så er det der meget velsejmet, meget velkontrolleret hovedstød, der bringer OB foran 1-0 efter 26 minutter. Ja, det kommer efter at først David Addisman væk, og så Junior efterfølgende. Så er det altså Loa Tjanko, balancespilleren, der ligger den ind præcis til Jeppe Kurt, som han peger lige, værsgo, her er et marker, og så behersket placerer han den direkte over i modsatte kryds. Det er meget, meget, meget smukt udført af Jeppe Kurt. Tjanko med Jonas Bak. Kommer godt til Lasse Nielsen, og så står det 2-0 til OB. Nok et hovedstød. Pandet ind af Lasse Nielsen. Hans første sæsonmål, og nogle dyre minutter her. 3 skæbnesvange minutter kan det være for Randers at indkassere 2 hovedstødsmål her, Lasse Nielsen, og det er også godt sat ind. Det er meget enkelt. Ja, det er det. Jose Junior, og ja, så kan man sige en angrebsspiller, fuldblods angrebsspiller, der skal dække en af de stærkeste hætter op. Lasse Nielsen, det går sjældent godt, og det gør det heller ikke her. Der er godt OB-spil igen hurtigt. Ronny Schwartz til Anders Due og Jeppe Kurt. Jeppe Kurt helt over til Ronny Schwartz der. Fyrer af 3-0 til OB. Ronny Schwartz, det er et drømmemål, det der. Den her førstegangs aflevering, den kommer selv ikke bag ham, Ronny Schwartz, men han har altså set, hvor målet står, og ved, at han kan drønne den ind derfra. Det er et af de flotteste mål, jeg har set meget længe, når man tager hele opspillet i betragtning. Det er det, og det er jo kontraspil i klasse. Dansk topklasse, det der. Der så David Addy en mulighed til Junior der. En stor chance til Mark Nygaard. Igen får han så reddet inde på stregen. Sasa. Se lige en stor chance igen. Ja, glimrende flat indlæg, og den der, det er jo ikke engang fordi han rammer hans fod. Han når simpelthen at flytte foden over som fodparade. Det er fantastisk af Karim Sasa. Tjanko. Som er klog. 4 mod 3. Der er så Andreas Johansson. Kan han gøre det til 4-0? Og en god fodparade der af målmand Nathan Coe. Ja, Nathan Coe, som her viser, hvad han kan. Han har været lidt lost på de 3 scoringer. Jeg ved ikke, mål nummer 2 var svært at vurdere. Men det her Loa Tjanko igen på det rigtige tidspunkt. Og ret beset skal Andreas Johansson vil score på den her, men en flot redning af Nathan Coe. Og en 3-0 sejr til OB. Meget komfortabel over Randers. Og hyberi naturligvis fra Randers tilskuerne. Og en mand, der er endnu mere pres på, John Faxi Jensen. 8 kampe nu og kun 1 point. Og her er så resultaterne fra 8. spillerunde. OB FC København uafgjort 1-1. FC Midtjylland Nordsjælland 0-2. Silkeborg Sønderjysk uafgjort 1-1. Esbjerg Køge 3-2. Brøndby AGF 1-0. Og endelig OB, der udvinder 3-0 over Randers. Og det betyder, at OB er nyt tophold i SAS-ligaen med Esbjerg og AGF lige efter sig. Bare 1 point efter. Og i bunden altså stadigvæk Randers isoleret med kun 1 point. Og et andet stærkt hold, FC Midtjylland, også stadigvæk under nedrykningsstregen.